Hej alle I fantastiske folk, der ser med på den her kanal. Jeg lovede i min tidligere unboxing af PlayStation, at jeg ville skaffe et PlayStation VR headset. Det er kommet. Jeg er alene i studiet. Det er aften, og vi skal spille gyserspil. Det fede ved PlayStation VR, frem for mange af de andre, det er, at når man er en brilleabe ligesom mig, så kan man beholde brillerne på, og så kan man faktisk se, hvad der foregår. Det første spil, vi kaster os ud i, det hedder Rush of Blood. Det er et horrorspil, og det er demoen, og jeg glæder mig for sygt. Jesus Christ. Okay, rimelig creepy. Det bliver godt det her. Jeg håber I bare kan se lidt af, hvad jeg kan se. Det er okay, jeg føler faktisk, at der står en mand lige foran mig. Okay, det er lidt Tivoli. Der er en masse calibration, look left and right. Den kalibrerer masken simpelthen. Og jeg sidder i en vogn i Tivoli. Strækker armene ud, siger den. Og jeg har fået mig en krop. Okay, jeg har pistoler i hænderne. Woo! Oh my fuck. Oh my. Og jeg ved bare, at jeg bliver totalt bange om lidt. Jeg ved bare, at lige om lidt, så står der en bag mig. Jeg ved det. Jeg vidste det. Oh my. Jeg kan skyde på sådan nogle sække, der ligger. Det er meget roligt. Sker der ikke noget? Pause. Jeg tror, det var nok gyserspil for mig. Vi prøver at tage et andet. Siger du tøsdreng? Ja, det kan det godt være. Vi prøver noget andet. For at kunne tilføje en PlayStation VR-maske til din PlayStation, har du brug for et stykke PlayStation 4 minimum, PlayStation 4 Slim eller PlayStation 4 Pro. Så har du en ældgammel PlayStation 4, så lover Sony simpelthen, at den kan trække det nye PlayStation VR-gear. Det du skal huske, at du skal tilkøbe, det er PlayStation-kameraet. Kameraet og PlayStation VR, de virker sammen, fordi kameraet ser efter alle de her blå lys. Skal jeg lige slukke lyset, så du også kan se dem? Kan du bedre se dem nu? Alle de blå lys her bliver opfanget af kameraet, så kameraet ved præcis, hvad vej du vender og hvor du kigger hen. Så uden kamera, der duer masken ikke. Det som der også er rigtig fedt at have, det er, at når du er inde i VR-verden, så vil du rigtig gerne have et par hænder. Det kan du gøre med dem her. De hedder PlayStation Move, og de fungerer simpelthen som hænder, når du skal skyde, eller når du skal tage objekter op fra et bord, eller sætte et magasin i din pistol, og det føles så livagtigt. Så hvis du overvejer at investere i PlayStation VR, så husk at få din Move-controller med. Lad os tage et kig på et spil mere. Så er det slut. Noget af det fede, det er simpelthen, at du kan se din controller, som ikke er din controller, men kameraet ved, hvor controlleren er. Okay, jeg er nede i et hajbur, og det føles
Altså lad mig sige en gang, det føles fuldstændig som at være under havet. Måske ikke fuldstændig, for jeg har været under havet, men det er meget overbevisende. Altså jeg kan kigge bagud. Prøv at lægge mærke til det. Det er super imponerende. Der er ingen tvivl om, at man ligner en total idiot. Men der er heller ingen tvivl om, at det er hamrende fedt. Det blev en kort gennemgang af PlayStation VR. Jeg tror, det bliver en smule kedeligt, for jeg har siddet og set på mig spille i flere timer. Derfor så vil jeg skåne jer for det. Men hvis jeg skal give min ærlige mening om PlayStation VR, vi ses.